Ja, hej Thomas. Asbjørn her. Hvis vi tager fra opgave 2 af, så det jeg har fået ud af videoen, det var så, at man skal bruge den her formel heroppe med at vektor a gange vektor b, der bruger man så formlen a1 gange b1 plus a2 gange b2, og det giver så et tal, altså en skalar. Og så har jeg så læst i bogen og kigget på sætning 24. Og da jeg skulle regne opgave 431a og b, der brugte jeg så igen formlen her. Vi kan jo tage et eksempel på a'eren, hvor at vektor a det er 3, 7, og vektor b det er 4, 5. Og der siger jeg så, at 3 det er a1, og b er b1, 7 er a2, og 5 er b2. Og der bruger jeg så formlen her med at sige 3 gange 4 plus 7 gange 5, og det giver så 47. Og det har jeg så set gjort hele vejen ned, både i A'eren og B'eren. Ja, og det er sådan det samme. Så har jeg lavet nogle regnefejl, som du kan se hernede, hvor jeg lige har rettet dem til. Ja, men det var så ellers det, som... Ja, det var 431a og b. Og man får altså et tal. Det får jeg jo hver sted. Der får jeg et tal og ikke en vektor. Og det er sådan det mest vigtige af det. Så i opgave 4, der skulle jeg så bevise sætningerne R1, R2, R3, R4 og R5. Og hvis vi starter med at kigge på R1, der først så har jeg lavet den som tal, for at få et overblik. Den lyder altså, vektor A gange vektor B er lige med vektor B gange vektor A, og det er jo logisk nok. Jeg har lavet den ene her, hvor jeg siger A1 gange A1, A2 gange B1, B2, og det er A1 gange B1, og så lavet den omvendte hernede, hvor B1 gange A1 og B2 gange A2, og jeg har fået det samme med tal. Og i R2, der har jeg igen brugt det med tal, og så også brugt med koordinater. Så det hedder, der ganger man altså ind i parentesen med, ja, der ganger man vektor A ind, og ganger med vektor B, og ganger med vektor C. R3, der har jeg så igen først brugt med tal. Jeg er ikke helt sikker på, om det er sådan her man skal skrive det, men jeg har i hvert fald fået det med tal hernede, regnet ud med tal, og da det altså giver minus 200 og 715, så er de ens, kan man sige. Så gælder alle lighedstegner. Yes, og jeg har så sagt, at K det er 5, A1 det er 2, eller A1 det er 2, og A2 er 11, B2 er minus 20, nej, B1 er minus 20, og B2 er 13. Og den har jeg brugt hele vejen igennem, sådan så jeg har fået det samme resultat. Og ved R4, der skulle jeg så bevise, at længden A i anden er det samme som vektor A gange vektor A. Og det igen har jeg skrevet den op på den her måde. Der må du godt hjælpe mig, eller sige, hvis det er forkert skrevet. Men, og så har jeg genbrugt den med tal. Og så til sidst har jeg så, der kunne man lige så godt kigge på side 101, hvor den så også var skrevet. Og der er et tvivl om, hvorfor den ikke skal hedde A i anden plus 2A, eller den hedder A i anden plus 2A, eller plus 2 vektor A gange vektor B plus B i anden. Hvorfor hedder den ikke A i anden plus 2AB plus B? Det må du godt svare mig på, når du har tid.